hjelm på? Svaret er simpelt. Jeg er helt ubeskrivelig grim. Jeg er frastødende på alle måder. Elefantmanden go home. Så hvis du har svage nerver, så luk dine øjne nu, for nu tager jeg hjelmen af. Velkommen til YouTube Battle 2013, og tusind tak til Kalle. Han vender tilbage senere, og vi har en pause, og vi har en afslutning også til jer. Vi er enormt stolte af at arrangere det her i forbindelse med Pumpehuset, så vi er sindssygt glade for, at der er kommet så mange her i aften. Jeg har lige et spørgsmål. Er I klar til noget rigtig lort? Er I klar til baby at eksplodere? Er I klar til folk, der bliver voldtaget? Er I klar til folk, der brækker sig over hovedet? Er I klar til alt sådan noget der? Der er en, der råbte nej hernede. Jeg ser på Kaos TV, har nogle søde klip her senere til alle sammen. Så vi starter lige med at forklare reglerne, hvis der alle folk ikke er helt inde i det endnu. Det foregår på den her måde, at vi har 6 hold i år. Og vinderen er selvfølgelig årets YouTube-battler over hele universet, fordi kun her i Danmark det bliver arrangeret. Vi har et blåt ringhjørne herover, og så har vi et rødt ringhjørne herover. Og der kommer deltagerne så op og battler imod hinanden, og det er rene knockout-runder, lige indtil vi når finalen. Så vi starter med 3 indledende, så har vi semi, og så til sidst har vi selvfølgelig finalen. Det fungerer simpelthen på den måde, at jeg er jeres konferencier, men det er jer, der er dommerne. Så derfor skal vi lige have testet, hvordan vil det fungere for jer, hvis der bliver vist et sindssygt dårligt klip. Jamen, jeg mener selv virkelig langt kedeligt klip. Hvordan vil det sådan noget? Hvad nu hvis det er sådan noget helt sindssygt med en hund, der skider, en baby, der griner, og en elefant, der hedder lort? Hvordan vil det være? Det er godt, jeg tror allerede, at deltagerne er ved at nervøse. Så, jeg vil gerne bede de første deltagere om at komme på scenen. Det er Daniel Gorm, tidligere vinder for vores side. Og det er Video Actor 84. Velkommen herop. Track the verse. It's going down, fades of black shit. The homies got at me, collaborations. Bump like Ashley, no doubt. I put it down, never slouch. As long as my credit could vouch, I dog couldn't catch me. You could stop me, break, making moves, attracting honeys like a mag. Giving up orgasms with my mellow accent. Still moving this flavor with the homies Blackstreet Teddy, the original. Yes, og vi er allerede klar over, Daniel. Du har jo tidligere vundet noget YouTube-battling. Og der var pigerne helt vilde med dig. Er du single i aften? Nej. Ja, desværre. Nu vil se, det kan være, at der er nogle ekstra solo i aften. Her har vi faktisk også nogle tidligere vindere. Hvad har I rystet posen til i år? En lille smule. Det er smukt med de formelle. Det er jo billederne, det er det visuelle, der skal tale. Så, er I klar? Vi starter i det blå hjørne. Og værsgo, blå! Er vi klar til frisk rødt modsvar? Værsgo, rød!